Så kommer vi til opgaven Katrine maler. Til denne opgave skal du bruge læret 1 og læret 2, der på svararket. Katrine maler i sin fritid. På et kursus har hun lært nogle metoder, hun kan bruge, når hun maler. På det første skitse vist en metode, hvor hun inddeler lærredet i 9 lige store rektangler ved at tegne 2 vandrette og 2 lodrette linjer. De vigtige dele af maleriet skal være, hvor linjerne skærer hinanden. Opgave 2.1. Inddel på samme måde lærredet i 9 lige store rektangler. Så kan vi kigge på det første skitse, lærredet 1. Og her kan vi se, at vi har faktisk bare en stor rektangel, som vi skal inddele i 9 lige store rektangler. Hvis vi måler længderne, så kan vi se, at den korte side er 14,5 cm lang, det vil være her. Og den lange side er 19,2 cm lang. Så tager vi vores lommeregner ud, siger 19,2 divideret med 3. Det er lige med 6,4. Så tager vi vores lineal ud, og hver gang vi kommer 6,4 cm, så laver vi en lodret linje. 6,4 en lodret linje. Den korte side var 14,5. Divideret med 3. Og så kan vi se, at vi skal lave en lodret linje hver 4,8 cm. 4,8 cm og så en linje, 4,8 cm og så en linje. Jeg kalder det for lodret linje, en vandret linje på den her side. Godt. Katrine har også lært, at når hun skal male en solnedgang, får maleriet en god opbygning, hvis horisontlinjen inddeles lærredets ene side på den måde, der er vist på skitse 2 til højre. L er lærredets ene sidelængde. Undersøg med måling og beregning, om Katrine har placeret horisontlinjen på lærred 2 på denne måde. Og så har vi også en skitse her. Den korte side, sagde vi, var 14,5 cm. Så vi tager 14,5. Dividerer med 1,618. Og det vil sige, at horisontlinjen skal være 8,96, næsten 9 cm fra bunden af lærredet. Hvis vi måler skitse 2, så kan vi faktisk se, at det er 9 cm eller 8,9 cm fra denne punkt til horisontlinjen. Så svaret er har Katrine placeret horisontlinjen på lærred 2 på denne måde? Ja, det har hun gjort, fordi den er cirka 9 cm fra bunden af skitsen. Horisontlinjen. Katrines far påstår, at hun lige så godt kan inddele lærredets ene side på den måde, der er vist på skitse 3 til højre.
Her kan vi se, at ifølge hans formel, så er det lærredets sidelængde divideret med 3. Hvor mange centimeters forskel er der på de to placeringer af horisontlinjen, hvis L er 50 cm? Så kommer vi tilbage til mine svar her. Indledende spørgsmål. Hvor mange centimeter forskel mellem de to placeringer af horisontlinjen, når L er 50 cm? Hvis vi starter med den første formel, så er det 50 divideret med 1,618, og det er 30,9 cm. Horisontlinjen er 30,9 cm fra bunden af siden. Hvis vi bruger farens metode, så er det 50 divideret med 3, som er 16,7. Horisontlinjen er 16,7 cm fra toppen, hvilken også er 33,3 cm fra bunden. Forskellen mellem 33,3 og 30,9 er 2,4 cm, så det endelige svar, det er 2,4 cm forskel mellem de to placeringer af horisontlinjen. Måde 2 er 2,4 cm højere på lærredet end måde 1.